har sådan en eller anden video, i dag skal lave tysk. Jeg er lige kommet hjem fra tysk, og det gjorde jeg i aftes. Så vi har noget tysk slik, eller spansk slik, eller tysk slik, det ved jeg ikke. Og der er også noget her, jeg aner ikke, hvad det er. Jeg har lige smagt det før. Det er en slags edderkop. Selvlysende. Så er der sådan noget surt noget. Surt, lidt langt noget. Og så noget surt igen. Se, surt. Der er to i en, og så er der sådan noget her. Jeg har aldrig smagt det før. Og så er der sådan en helt anderledes slik på. Og så er der noget i vand, der er pakket ud af det hele. Og så er der noget her, jeg forstår heller ikke, hvad det er. Det er noget Ninja Turtles. Og så er der noget sådan noget dipper. Det er sådan en her. Det er en dipper. Så hvad vil vi bare tænke smage på den her? Og det er fra 1 til 10. Og jeg prøver den bare på den her. Så er det tysk slik. Så jeg vil bare prøve den. Det er sådan lidt. Men smager sådan mere jordbær, den der. Den tror jeg, hvis jeg giver 5. Nej. Det er fra 1 til 10. Fra 1 til 10, der giver jeg den. Så jeg tænker mig, det giver mig den 8. Så prøver vi sådan en candy her, sådan en. Ej, det er sådan helt pink. Sådan ligesom et bræt. Det er sådan et brætagtigt, sådan et her. Åh, det er sur. Fucking sur. Sur slik. Okay, så hvis vi skal smage det er den, og det er den der Ninja Turtles der. Den der Ninja Turtles. Ej, der er et blad inde i her. Det er sgu da ikke. Der er et andet her, der er på armtrøjes klistermærke. Jeg tror, hvis jeg må sætte på min seng her. Så kan jeg sætte på dig. I lige får lov til at sætte. Sæt den på min seng. Det er nok lige den. Jeg smagte 2 ting indtil videre. Ja. Sådan. Og så synes jeg, at vi skal få noget til den her. Nej, vi tager noget sygt i den. Vi tager den der. Så der er der sådan nogle grønne nogle ting, tinglotter. Der er 2 i en. Grønne, ligesom i tingas. Ej! Fuck! Fuck! Jeg tror, at jeg giver 2. Jeg skal tage lidt op. Jeg tror, det er ude og brækker mig.
Idee von Leute reden, nur lieben Mann. Vielleicht noch vor Porten, hey, ja. Da war in der Helle da drüben. Ich sehe das dort tut. Nun, wer braucht das schön, die Klinge nicht gehen, das geht. Fuck. Ich fange also in den schönen Klingen. Und wie ich es. Na, ich sehe sie schon. Oh. Den war ich sehr gut. Dann freue ich mich hier. 2, 3. Können wir nicht berühren. Ja, man hat schon bei. 1, 2, 3, 4, 5. Ist sogar 2. Ja. Zwei. Vier. Fünf. Der Ting, ob ich hier brauche. Edderkoppen. Das ist nicht sehr gut. Aber ich trotzdem stoppe für ein Video. Der wird ein okay lang Video. Das war ein langes Video, ja, das Team auf der Lippe geht, mit dem Black Shogot, der Heck von Toilette und der Avenue, mit der Kamera, oh, ich versuche halt für die Fernsehen und Playstation, ich habe zwei Playstation, und so habe ich auch meine Playstation, die ich in der PC, oder fand ich so, und so, ellers, Det er bare sige slut for den her video. Meget tak. Mine abonnenter, de tæller ikke så meget op mere. De tæller med noget, at jeg har haft 10 eller andet mere. Og Valle, jeg vil bare sige... Valle, Malte, Gunn, Niels, jeg vil bare sige, at du har gjort det rigtig godt med dine videoer. Det vil jeg bare sige. Så det er okay, fint til dig. Så den her, det går ud til dig, Valle, Malte, Gunn, Niels. Den går ud til dig. Slut.